Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst, og det her det er fredagsvideoen. Det her er om fredagen, lige giver dig et lille tip til syning eller tilskæring. Så hvis du har tid til at sy i weekenden, så får du lidt at arbejde med. Og i dag der skal vi se på den smarte måde at lave bluser og kjoler med meget løs pasform. Så hvis du vil have sådan helt oversize, rigtig meget hvile i dit tøj, hvordan gør du så det på den smarteste måde? Hvis vi lige skal starte med den knap så smarte måde, fordi så får vi nemlig kigget på, hvad det er, problemerne er ved den normale metode. Og så kan du bedre se, hvorfor fidusen ligger i det, jeg vil vise dig som den smarte metode. Den normale metode, eller den en af de metoder, jeg ofte bruger til at lægge hvide i tøjet, hvis det er en lille bitte smule hvide, der skal i, det bruger jeg på mit grundmønster til vævestof. Og der lægger jeg hvide i sidesømmen og i ærmesømmen, sådan så der kommer noget mere plads til kroppen, og det er der kommet i den her bluse, der hænger her. Så den er blevet løsere, og så er indsnittene ikke syet, fordi så vil jeg ikke have fasong i den, så vil jeg gerne bare have en lidt mere løs model. Det kan man gøre, og så kan man lade skulderen blive til en drop shoulder, som kommer længere ned på armen og side. Og det kan også give noget mere bevægelighed og en mere løs pasform, hvis man gør det på den rigtige måde. Den måde, du gør det på, den har jeg tidligere delt på bloggen, og jeg skal nok linke her under videoen til det blogindlæg, så du kan se, hvordan du gør, hvis du gerne vil have lidt løsere pasform i dine bluser og kjoler. Det, der ligesom er essensen af det, det er, at du bevarer det forhold, du har her mellem din skulderlængde og din ærmelængde, sådan så den søm, der ligger her på skulderen mellem kroppen og ærmet, den faktisk bare flytter sig. Så du kommer ikke til at få mere skulderlængde og så have det samme ærme, så det bare bliver skubbet nedad. Vi holder yderpunkterne, og så tager vi den her søm og flytter den. Og gør du det rigtigt, som jeg viser i det andet blogindlæg, jeg linker til, så kommer du til at få noget mere bevægelighed og en løsere pasform. Det kan gå til en vis grænse, fordi når du begynder at flytte rigtig meget på den søm her, så giver det nogle komplikationer, fordi ærmegabet har en kurve, og kublen på ærmet har en anden kurve, og de skal blive ved med at passe sammen. Og vi har også holdning i ærmet, og jo længere vi kommer ned med sømmen på overarmen, jo længere ned den kommer, jo mindre holdning vil vi gerne have. Og det kan godt være kompliceret at få det fjernet, sådan så det stadigvæk ser pænt ud og giver giver det udtryk, man gerne vil have i tøjet. Så den metode, vi plejer at bruge til det, den er god til, hvis man vil have lidt løsere og lidt mere hvide og lidt sådan afslappet look med en skulder, der lige sådan hænger lidt ud over, så fungerer den metode rigtig, rigtig godt. Et andet problem med metoden, hvis man sådan kører den ud i ekstremer og gerne vil have den helt op til stor oversize, det er brystindsnittet, som vi har liggende hernede. Fordi når man kører mere hvide på, så bliver brystindsnittet længere. Og det er jo som en trekant, så det bliver ikke bare længere, det bliver også bredere. Og det giver nogle komplikationer, når du tegner din sidesøm, hvis det bliver meget bredt herude i siden brystindsnittet. Fordi det så giver nogle andre vinkler i forhold til, hvordan linjerne bliver. Så putter du rigtig meget hvide i, så bliver det svært at få det til at passe sammen, fordi det her brystindsnit går ind og driller. Og så bliver det også lidt skørt at have sådan et meget, meget langt brystindsnit syet i de her oversize ting. Som der jo er bygget ind i de her grundmønstre til vævestof. Så den metode, vi bruger til at lave de her lidt løsere, det er ikke den samme metode, du skal bruge, når du skal have lavet dine designs oversize og have lavet dem meget løsere. Det, du skal gøre i stedet for, det er, at du skal tage udgangspunkt i dit grundmønster med flagermusærmer. Og det er faktisk, hvis vi lige flytter hen her lidt, det er faktisk det, jeg har på i dag. Og det, der er med flagermusærmerne, det er, at kroppen og ærmet er ud i et. Så der er ikke nogen søm herned over min skulder, som adskiller ærmet fra kroppen. Så jeg har ikke noget ærmegab, jeg har ikke nogen ærmekuppel. Så det her problem, jeg har herude, når jeg vil flytte den linje, det har jeg slet ikke, fordi det eksisterer ikke i de her flagermusærmer. Jeg har heller ikke noget indsnit. Forstykket og bagstykket er næsten ens. Der er en forskel, som gør, at de ikke sådan tipper bagud, men stort set er de ens. I hvert fald så er sømmen hernede, som
er sidesømmen, og kurver ud og bliver til ærmesøm, det er den samme søm. Så den er bare som den er, og den kurve er ens på forstykket og bagstykket. Så det er det, der ligger i, at det er flagermusærmer, det er, at ærme og krop er i den samme mønsterdel, uden at være skåret fra. Og det er en fordel, hvis du gerne vil have meget stor vidde i, fordi du kan bare lægge til her. Så det eneste, der sker, det er, at den kurve, der ligger her, den bliver flyttet længere og længere ud. Og det kan du nemt gøre, fordi du ikke har de her indstillinger, fordi du ikke har nogen søm herude at skulle tage hensyn til, og du har ikke nogen kurver her ved ærmekublen at tage hensyn til. Så du flytter bare. Du lægger vidde til og flytter din linje og flytter din kurve og bestemmer, hvor langt du vil have dit ærme og hvor stramt du vil have det. Så det er meget mere sådan en fri måde at tegne og konstruere på, hvor du ikke er bundet af alle de her indsnit og regler og kurver, der skal passe sammen. Så det er mere, du ser, hvad du gerne vil have, du tegner det på papiret, du klipper det og syr det. Så det er en lettere måde at gå til de her meget store designs på. Hvis du så gerne vil have ærmet skåret fra, så kan du gøre det, og det har jeg gjort på den, der hænger her. Og her der gjorde jeg det, fordi at stoffet var meget, meget smalt, så jeg havde ikke plads i stoffet til at have ærmet. Men du kan også vælge at gøre det, fordi du gerne vil have effekten af at have en søm. Og så tegner du linjen ind på dit mønster, og klipper det fra og styrer det på igen. Og så har du ikke holdning og kubler og ting og sager, der skal passe sammen. Du kan lægge en lille bitte smule fasong ind hernede, og så kan man godt argumentere for, at så er det ikke længere rigtigt et flagermusærme. Men hvis du stadigvæk tager udgangspunkt i dit grundmønster med flagermusærmer, eller et mønster med flagermusærmer, så har du stadigvæk de fordele, at der ikke er noget brystindsnit, du skal tage højde for, og at der heller ikke er holdning i ærmet og komplicerede tilretninger heroppe omkring ærmekublen og ærmegabet. Så du kan både skære ærmerne fra og sy dem på igen, eller du kan have det ud i et, som jeg har her. Og du kan se på min her, selvom det er en flagermus, så er den jo ikke kæmpestor. Jeg har noget ekstra stof under armen. Det er det, der gør, at jeg kan bevæge mig, selvom det er en meget tæt model. Men jeg har jo ikke meget, der sidder her og poser. Det kan jeg vælge at have, men jeg kan også vælge at lade være. Og det er noget af det, der er fedt også ved de her flagermusærmer, at der er god bevægelighed og rummelighed i dem, selvom de er tætte. Og de er nemme at gøre større og lave helt op til oversize. Jeg har samlet noget inspiration til dig, både over på bloggen, der kan du se, hvad jeg har lavet tidligere med flagermusærmer, men jeg har også lavet en opslagstavle på Pinterest, hvor jeg har samlet nogle forskellige flagermusærmer, og dem vil jeg lige vise dig nede på iPad'en, og lige lynhurtigt give dig nogle input til, hvordan du kan tage dit grundmønster og lave det om til at blive til nogle af de her andre designs. Så hvis du går på Pinterest, og så prøver at lade være med at lade dig rive alt for meget med her fra starten, men i stedet går op i søgefeltet, og så skriver skaberlyst, så kommer du over på skaberlyst, i Pinterest her. Og hvis du klikker ind, så kan du klikke ind under opslagstavler, og så ligger der her en, der hedder flagermus ærme inspiration. Og når du klikker ind på det, så ligger der en hel masse billeder her med kjoler og bluser, som hvis jeg skulle konstruere dem, så ville jeg lave dem ud fra grundmønstret med flagermusærmer. Og det er det her modsat grundmønstret her med de isatte ærmer og det tætte fasonsyde med indsnit og det hele. Så er det grundmønstret herovre, hvor ærmer og krop er i et. Og nu har jeg sat linjerne ind her, hvor man kan skære dem fra, så du også kan sy ærmer på. Men det kan du også lade være med at gøre, og så har du det bare helt glat ud i et. Så det er forskellen på de to grundmønstre. Almindelig kjolegrundmønster og grundmønster med flagermusærmer. Og det er altså den her, jeg vil bruge til at lave alle de designs, der ligger herinde på, det her, på den her opslagstavle. Og hvis vi lige skal kigge på et par stykker af dem. Den her har super meget vidde. Og så har den herude, helt ude i ærmet, hvor den smalder ind, der er der syet faktisk bare et firkantet stykke manchet på. Helt ude i kanten af ærmet. Og det kan fint lade sig gøre, fordi der er den vidde, der skal være. Fordi den er konstrueret som et flagermusærme. Så det var en af dem. Skal vi lige tilbage igen. Du kan se her, hvordan krop og ærme er ud i et. Ærmet er kortet af. Du kan sætte lommer på. Du kan variere din halsudskæring og gøre rigtig meget med det. Den her ser ud til at være syet i hør.
Og nu er jeg allerede ved at lade mig løbe med. Hernede der er den kortet endnu mere af i ærmerne, så egentlig det samme mønster, bare uden ærmerne, så der bare skåret af længere oppe her. Det kan du også gøre. Så der er utallige muligheder for variation, hvor du får de her løse modeller. Vi kan tage den her også. Her er der lavet bindebånd i ærmet, som er bundet og giver en rigtig fin lille detalje der. Det er svært at se, men jeg tror faktisk også, det er et stykke, der er syet på nede i bunden. Så ærmet er kortet af der, hvor man gerne vil have det, og så de her sløjfer syet på nede i bunden. Den vil jeg også lave efter grundmønstret til flagermusærmer. Og så er der de her sweaters, de her striktrøjer. Her der er der lagt rigtig meget puff ind i ærmet, det kan du også se på bloggen, hvordan du gør. Og her har du sømmen på tværs, så her har du ærmet ligesom taget fra for sig selv, og det er der også nødt til, når der skal alt det her puff i. Men skuldersømmen går langt ud, og du kan se på draperingerne her, de går op til skulderen. Der er helt sikkert ikke nogen indsnit i den her, så den vil jeg også tage udgangspunkt i mønstret til flagermusærmer, og så simpelthen skære ærmet fra og få lavet alt det her puff og alle de her detaljer i det, men uden at have en kuppel. Du kan se, den er helt lige her rundt, så der er ikke nogen ærmekuppel, det er bare en overskæring. Og der ligger nogle kjoler hernede også i bunden, jeg gerne lige vil vise dig. Der er flere af de her striktrøjer, fordi hvis det er den pasform, du går efter, så er det bare oplagt at starte med dit flagermusærme. Her kan du se kæmpe, kæmpe, kæmpe vide, og så smalder den ind. Og næsten firkantet heroppe i rundingen, hvor den går fra krop til ærme, og smalder ind og giver et fint ærme nede ved håndledet. Den vil jeg også lave ud fra flagermusen. Her er der en af dem, du måske kan huske, hvis du var ung i 80'erne, hvor viden kommer på helt ned fra taljen. Og det kan man sige, det er måske ikke så smart til hverdag, fordi så får du rigtig meget stof her, og det kan godt være en god idé at undgå. Nu er det her en haute couture-kjole fra Elisab, så hun skal nok ikke hente så mange børn i børnehaven i den her kjole, så det kan fint gå her. Men det der med at have alt det her stof under armene, det kan du have i en flagermusærme, men du behøver det altså ikke. Og så er der nogle kjoler hernede, som også viser, at der er forholdsvis meget stof, men ikke mere end, at man sagtens kan få det til at fungere i en hverdag. Og hvis du syr dine kjoler og bluser i jersey, så kan du få dem helt tæt siddende ned i kroppen, men stadigvæk have plads til at bevæge dig, uden at have alle de her indsnit. Det kan du så også i jersey normalt. Men det giver lidt et andet udtryk. Og syr du dem i vævet stof, så er du nødt til at have noget mere vide ind på tværs af kroppen for at få den samme bevægelighed. Men se her også, hvordan det faktisk er næsten firkantet. Men du slipper for indsnit, og du slipper for de her ærmegab og ærmekubler, når du tager udgangspunkt i flagermusærmerne. Halsudskæringerne kan du sagtens lave, ligesom du laver det med dine normale kjoler og bluser, men du får den her løsere pasform, som nogle gange kan være rigtig god at have. Det var det, jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du kan se, hvordan det nogle gange kan være smart at starte et andet sted og have et andet udgangspunkt end det, du plejer at have. Alt afhængig af, hvad dit slutresultat gerne skulle være. Så for nogle pasformer, der giver det mere mening med de her flagermusærmer, og for nogle, der giver det mere mening at starte med grundmønstret med indsnit. Og du kan sagtens have begge grundmønster og begge metoder kørende parallelt, så du ikke altid tager udgangspunkt det samme sted. Så det håber jeg, at jeg har inspireret dig lidt til at veksle imellem de her grundmønstre, alt efter hvad det er for et slutresultat, du gerne vil have med dit tøj. Så hvis du ikke allerede har et grundmønster med flagermusærmer, så kan du selvfølgelig lære at lave det. Og det kan du i det online-kursus, der hedder 12 bluser og kjoler til levende stof, hvor du både lærer at lave grundmønstrene til flagermusærmerne ud fra dine egne mål. Så du tegner. Du starter med at tegne helt fra scratch på et blankt stykke papir. Og så lærer du at lave 12 forskellige designudviklinger på dem, og så lærer du også at håndtere de her levende stoftyper, fordi de er gode at bruge til modeller med flagermusærmer, fordi der er den her ekstra vide, og så er det godt, at stoffet er blødt og levende, og ligesom har noget liv i sig selv, så du ikke bare bliver sådan en stor firkantet kasse. Så det er lidt nogle andre stoftyper også, som egner sig til flagermusmodellerne, som dem, der egner sig til de her mere
tætsiddende figursyde modeller efter det almindelige kjolegrundmønster. Så alt afhængig af stofvalg og alt afhængig af, hvad for et design du vil have, så er der altså forskellige grundmønstre at tage udgangspunkt i. Brug endelig også opslagstavlen over på Pinterest og lad dig inspirere af, hvad andre har gjort, og få lavet dit eget nye oversize yndlingstøj. Så det var det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede med. Vi ses igen i næste fredagsvideo.